Hello, så YouTube. Niclas her. Ja. Jeg er Simon. Hvis jeg spiller Battlefield 3, som I kan se. Og det vil jeg begynde på. Hvad siger den her? Ja, det er dejligt, vi har 50 subscribers, altså det er op til det her har. Simon han fniser af mange ting efter. Det var også sjovt, at vi har næsten lige haft tagget vores Steam account, ikke? Ej, det er sgu et stykke tid nu. Det er bare et siden, du. Det var i løbet af sidste år også. Det var nyt og så. Var det egentlig det? Ja, det var det. Der havde jeg fået min igen. Ej, du brugte dem dage efter. Nej, nok dage efter. Sætter en, der skyder på mig, men det skal jeg ikke sige. Der er nogen her. Hvad var en? Det er uhyggeligt. Det slender, mand. Hvad var en? Jeg tænker, om det er lettere, hvis jeg kan gå ud. Jeg tager min bazooka og lægger mig. Jeg tænker nok også, hvorfor det ikke jeg sendte op til jer. Jeg har selvfølgelig til, at det er Niclas, som er blevet med på kanalen. Så vil jeg se noget mere spiller. Så sådan, han er ikke så vildt med at spille bag. Jeg har det ikke. Det er smart, det er smart. Det sagde han så. Do
var bare det, jeg havde YouTube.